Forbrugerne efterspørger bæredygtige produkter, fordi vi måske er kommet til et tidspunkt i vores evolution, at smide væk kulturen er over. Jeg tror på, at produkter skal have meget mere værdi, og det vil sige, at vi har dem også længere tid. Vi vil opdatere dem på nogle andre måder, end vi har set før. Altså, vi har haft en masse produkter, som vi ikke kunne opdatere, altså, når det var gået 3/4 år, så duede det ikke mere. Og et eksempel er Nokia mod iPhone, at der er 1000 Nokia-telefoner og én platform. Og iPhone, de kom med én telefon og 1000 platform. Og det vil sige, de opdaterer min telefon. Den kan jeg have i mange, mange år, og så kan jeg stadigvæk bruge den til alt det, jeg gerne vil. Jeg tror, vi ser mange flere bæredygtige produkter. Jeg tror, altså, det skal være craftet ordentligt, men det er også produkter, som ikke er kun til mit liv, men også til folk, som har et helt andet liv og en helt anden kultur. Og det er vi også tvunget til, fordi vi kan ikke blive ved med at producere en kaffekop til Afrika, en kaffekop til Indien, og en til mig og en til nogen i Aarhus. Altså, vi skal lave nogle produkter, som kan bruges mange steder. Og at de også er praktisk. Og det vi jo ser, det er, at der kommer flere og flere produkter, som man kan bruge i tredje verdensland. De er ikke designet til tredje verdensland, men de kan bare bruges der, fordi de faktisk kan fungere under nogle helt andre forhold. Hvordan får vi rent vand? Hvordan får vi, altså, den største luksusvare, det er et glas rent vand. Det er ikke en Louis Vuitton-taske. Det er det for 1%, men de 99% af verdens befolkning, de vil bare gerne have et glas rent vand. Og der er der forskellige designs nu, som kan gøre det. Og det kan man bruge i den tredje verden, fordi de virkelig mangler et glas rent vand. Vi kan også bruge det herhjemme i nogle andre sammenhæng, hvor vi har brug for et glas rent vand. Jeg tror, at de værktøjer og de metodikker, designere skal have i fremtiden, det er, at de skal være meget, meget bredere. De skal tænke over tingene. Altså, det er ikke bare at frembringe et produkt. Det er simpelthen at se hele produktets levetid. Hvor kommer det fra? Og man skal stille sig det spørgsmål, hvorfor skal jeg designe den her dims, det her produkt? Og hvis man ikke ligesom kan svare på det meget klart, hvorfor skal det her produkt være der, så synes jeg, man skal lade være. Vi har det problem, at vi har én jord, én jordklode, men i øjeblikket så bruger vi tre, og vi skal tilbage til at have en, som kan fungere med alle de mennesker, vi har, vi bliver flere og flere mennesker, med de produkter, vi har, og derfor bliver vi nødt til at redesigne en hel masse ting, og designe nogle ting, som giver mening. Og det er det der med at give mening. Hvis man ikke kan sige, at mit produkt, min designservice giver mening, så skal man hellere holde op, og så lave noget andet. Altså menneske, så er vi jo låst i et eller andet vakuum mellem behov og begær. Og sådan er vi som mennesker. Der er noget, hvor vi siger, jamen nu laver vi nogle ting, som er fuldstændig tåbelige. Men det er fordi, vi har et begær for, fordi nu kan vi, eller jeg har råd til det, eller hvad det nu er, der ligger. Og sådan er mennesket. Mennesket har den der måde på, at vi gerne vil lave nogle statements, også over for hinanden, fordi vi er så mange. Hvordan kan jeg skille mig ud? Jamen det kan jeg ved at få en diamant i panden, eller hvad det nu er, jeg har lyst til, eller kæmpe guldur, eller jeg vil have en sportsvogn, som kan køre ufattelig hurtigt på batteri, men jeg kunne lige så godt bare have en stille og rolig bil på batteridrevet. Så det kan man sige, det der begæret. Men vi har også nogle behov. Og jeg synes, at de sidste par år, der har vi været meget overbegæret, fordi vi har haft en rig verden. Vi har kunnet tillade os det, fordi vi har glemt at kigge på den samlede jordklode. Fordi hvis vi kigger på den samlede jordklode, så skal vi prøve at sige, jamen, hvad er behovet? Har jeg virkelig behov for at have en bil, der kan gøre sådan og sådan? Har jeg behov for at have alle de her ting? Og jeg tror lige i starten, når man får spørgsmål, så siger man, ja, det har jeg. Jeg har behov for at have de her ting. Men når man tænker sig om, så tror jeg faktisk, at man kan fjerne 50% af ting fra vores hjem, som vi ikke har behov for. Og jeg kunne sige til 50% af designeren, hvorfor designer ikke noget, vi har behov for? Og så er det nok ikke en stol, eller en termokande, eller alle de her ting, som vi også godt kan lide, som ligger i begæret. Så er der nogle ting, som vi har et behov for, nogle helt basale behov, et rent glas vand, at vi har et sted at bo, at alle de der ting fungerer, vi får mad. Det er behovene, og jeg synes, hvis vi nu lige prøver at løse dem i det, jeg kalder en bæredygtig verden, så kan vi gå i begæret. Og så kan vi køre løs på den, fordi så kan vi alle sammen, fordi vi har alle sammen begæret, altså ham, der bor i Mumba, han har jo lige så meget begær, som jeg har. Altså, det er jo ikke en patentløsning i den vestlige verden. Jeg har bare haft økonomi til at kunne købe nogle ting,
som er ren blink, fordi jeg gerne vil vise dig, at jeg har bare flere penge, og jeg har et større begær for et eller andet. Jeg synes, det er meget federe, hvad er dit behov? Og så tager vi den derfra. Jeg tror, at design i fremtiden bliver en integreret del af en pakkeløsning. Fordi det, der sker i øjeblikket, det er, at der er tre, det jeg kalder drivers. Det er teknologi. Det kommer. Det er her. Det er inde i mig. Det er uden på mig. Det er alle steder. Det stopper ikke. Altså, jeg kan ikke lukke det ude. Det er nye materialer. Udviklingen af nye materialer er enorm. Om de så kommer fra begær eller behov, det er sådan lige meget, men de er til stede. Og så er det mængden af data. Altså, vi efterlader os dataspor hele tiden. Og hvordan kan man kombinere de tre drivers til at frembringe noget design, som gør, at mit liv bliver langt lettere at leve i den teknologiske verden? Hvordan kan vi forme med de tre? Kan vi så levere nogle services og nogle design for nogle mennesker, som ikke har adgang til det? Kan vi hjælpe dansk industri og danske virksomheder til at komme med nogle produkter, som er helt nytænkende, fordi vi lige pludselig ved, hvordan vi handler. Vi ved, altså vi efterlader os, når vi har brugt et dankort, når vi har taget vores mobiltelefon op, så efterlader vi nogle spor. Men sådan, så man kan levere nogle services, sådan så vi som borgere er gladere, og vi synes, det fungerer. Hvis du ikke er designeren inde til at lave mødet mellem mennesket og teknikken, så går det galt. Og heldigvis så er vi rigtig gode i Danmark til at lave de her ting. Og det er det, vi skal, tror jeg, satse på. Det er der guldet ligger, både for os som mennesker, men også for erhvervet og for designerne.